det der. Prøv at se den der knop, man sletter ting nu. Ingen har noget til at enter. Prøv at se her. Prøv at se, ja, det er det. Prøv at se enter. Ja. Du kan. Hvad? Tag den! Og den er kastet vi så. Den er kastet. Hvad for en? Kaster du det først? Jeg kaster først. Du også kaste. Nej. Eller jo, det kan jeg godt. Så kaster du den her. Ja. Hvor skal jeg ramme? Kast den sådan der. Klar! Helvede tøk. Ja. Okay, pas på. Tukke fjern. Der er nogen, der tager kasten. Jo, det er rigtigt. Er I klar på det sidste? Ja. Her, Så optager jeg. Jeg optager. Okay. I optager den? Ja. Nej, I skal fire bevæger, så I kigger lige ned. Okay. Så, ja, godt. Og så vent lidt. Thomas? Jeg er klar. Alle er klar, og alle holder mund. Okay, er I klar? Ice cold. Seriøst, det kan den. Ikke engang. Det kan den faktisk. Nu skal der power på. Jeg optager. Okay, er alle parate? Vent lidt. Ja, vi skal lige have de sidste på plads her. Okay, parate. 1, 2, 3, nu! Det gik sgu ikke bedre. Går ikke tilbage. Det er meget holdbart på den. Godt. Kom. Tæller. Okay. 3, 2, Vi er ved at lave noget. det var ikke så godt ramt. Det er min tur.